Tina Müller til en reaktion på den her danske 5-1-sejr? En Pernille Harder, der lige har fået sig en lille hurtig chokoladebar. Pernille, allerførst, det der anførbind, glemte du at aflevere det? Ja, det glemte jeg lige. Men Borg fik det vel. Ja, det er fair nok. Og stort tillykke med 5-1-sejren. Hvad betyder den her sejr for jer? Ej, det er jo rigtig godt. Dejligt med endnu en sejr. Nu første samling her i National League med to sejre og masser mål i dag, så det er godt. Du laver selv et hat-trick derinde. Hvad er det for nogle forhold, der gør, at det går så godt for dig? Det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, når holdet spiller godt, så gør det også mig bedre. Jeg tror, vi får lidt vores alle styrker ud på den måde, vi spiller på. Så ja, det gavner selvfølgelig også mig. Prøv lige at uddybe det. Hvad mener du med, at du får alle jeres styrker ud på den måde, som vi spiller? Nej, men vi har mange, der er dygtige med bolden, og vi vil gerne spille os igennem. Men også nogle gode kantspillere, der er gode imod en. Og nier, som er gode til at løbe dybt og være inde i boksen også. Og på den måde, som vi spiller på, så får vi udnyttet alle styrker. Og man kan sige, at det er nu to sejre ud af to kampe. Hvor synes du, det her landshold står på nuværende tidspunkt? Nej, vi står rigtig godt. Det kan jo ikke være bedre end to sejre i de to første kampe i Nations League. Tak skal du have, Pernille Harder. Det var altså ordene fra anfører Pernille Harder.